Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne snakke om psykiatrien. Om psykiatriens bedrag. Om at menneskelige følelser gør sig psykisk sygdom. Psykiatrien er ledet for psykiatrien. Det er en kæmpe pengemaskine, der er tilknyttet til medicinalindustrien. Uden patienter, ingen penge. Uden gift, ingen penge. Uden medicin, intet job til psykiaterne. Man kan ikke uddanne sig selv i psyken. Det er umuligt, da vi alle er så forskellige. Og vi reagerer på vidt forskellige måder. Og vi er jo alle unikke sjæle, som de dejlige sjæle vi er. Alt i psykiatrien handler om kontrol, manipulation, tortur, frihedsberøvelse. De gør alt for at kunne kontrollere dig, så de kan gøre dig til den, de vil have. Nemlig en lydig patient. Lydig. Du må ikke gøre modstand, fordi så kan det være, at du bliver bæltefikseret, eller får et elchok, hvor de brænder din hjerne af med 400 volt. 400 volt. Hvis du ikke ved så meget om psykiatri og elchok, så kan du lige få at vide, hvordan det virker her. Elchok sletter minder og hukommelsen, og det ved psykiaterne, neurofysiologer, hjerneforskere og andre ved det også, men de indrømmer det bare ikke, så det er endnu mere ironisk, at de nu bruger elchok i terapeutisk behandling for at slette dårlige minder. Problemet er bare, at folks personlighed ændres, og de bliver mindre som individer med mindre sjælelige evner, igen det her med at undertrykke personen, sådan så at man er lydhør. Det man burde gøre, er at få personen i terapi, gå igennem de smertefulde oplevelser, og på den måde konfrontere dem, og ophæve deres indflydelse. De er rigtig gode til at medicinere og somatisere deres patienter. Hele tiden skal der medicin til, for det er det eneste rigtige for dem. Der er aspartam i meget af deres psykofarmaka. Aspartam er meget farligt, og når aspartam det overstiger 30 grader, så omdannes det til træsprit i kroppen, og derefter nervegiften på maldehyd, og derefter myresyre. Aspartam det er sødemiddel, og det findes i de fleste psykofarmaka. Antidepressiv, mest smeltetabletterne har set det i. Så husk at tjekke jeres medicin, hvis du tager medicin, eller hvis der er andre, der er indlagte, eller som der er på medicin. Snak med dem, undersøg det, fordi psykiater sætter dig ikke ind i det. Sætter dig ikke ind i, hvad der er medicin, hvad der er bivirkninger, hvad der er i dine præparater, og meget mere. De sætter dig ikke ind i, hvad din sygdom går ud på, den fiktive sygdom, du får. Jeg kender en, der fik elchok, og hun fik rigtig mange elchok, og hun fortalte, at hun slet ikke kunne huske hele 2 år af sit liv. 2 år på grund af elchok. Så kender jeg en, der er indlagt. Der var indlagt på en lukket psykiatrisk afdeling. Der blev overfaldet af 30 personer, 30 personaler og 4 betjente for at bæltefiksere ham i 2 dage. 2 dage. Og tvangsmedicinere ham med en sprøjte. Han kom ikke på toilettet i 2 dage. Betjenten holdt øje med ham udenfor. Alt dette skete kun på grund af, at min ven sagde fra overfaldet personale og forsvarede sin medpatient og sagde, du skal ikke høre på, hvad han har at sige. Fordi personalet sagde til medpatienten, at han ikke må spise sin kage udenfor. Det var det eneste, der fik ham til at forgifte min ven med en sprøjte og bæltefiksering. Er det ikke sindssygt? Så kender jeg også en anden en, der blev indlagt, fordi han var for kreativ. Og fordi han havde for meget energi. Og han havde aldrig haft det bedre, det var han ikke var på medicin. Men som i psykiatrien, selvfølgelig, at han skulle proppes med medicin. Ikke? Igen, når han blev indlagt. Men hvornår kan man være for rask? Burde det ikke være en god ting? Nej, det er der ikke nogen penge. Jeg kender mange, der har fået fiktive diagnoser, såsom skizofreni, skizotypisk sindslidelse, paranoid skizofreni, depressioner, angst, social fobi osv. osv. Men disse diagnoser er falske. Psykiske forstyrrelser er blevet opfundet, hold nu godt fast, af William C. Menninger. For at google ham.
Der findes lidt under 400 forskellige slags diagnoser i psykiatriens håndbog. Psykiateren elsker at manipulere og fastholde dig som din kunde i systemet, så længe de vil, for at få dig til at blive en kunde for livet. Mange får at vide, at de aldrig bliver raske. Og så skal de være på piller resten af deres liv. Men hvad er det for en slags behandler, de sidder overfor, hvis det er, de allerede der sætter en dødsdom på dem? At de aldrig nogen, som bliver raske? Har psykiatrien empati for deres patient? Vil det patienten det godt? Så snart du er inde i psykiatrien, så er du registreret i deres system for livet. De ejer dig nærmest. Og så er det svært at komme ud igen. Fordi så snart du har været derinde en gang, så er det meget nemmere for dig at komme ind igen. Nu kan være, at du pludselig bliver hentet af politiet og bliver tvangsindlagt, hvis det er lige ved, at det skal gøre ved dig. Det er sket rigtig mange gange. Så hvis du er trist og ked af det, så kan det være, at du får tilbudt lykkepiller og får sat en depression på dig. Kan du ikke klare for mange mennesker på en gang, så har du socialfobi, hører du stemmer eller har åndelig kontakt, skizofreni eller narkopsykose kan det være. Psykiater tror ikke på spirituelle oplevelser. Hvis du snakker om spirituelle oplevelser, får du bare endnu mere medicin som behandling. Det jeg snakker om tidligere med aspartam, det er i Cyprexa og Abilify, smeltetabletter, som er nogle af de meget kendte, som mange får. Undgå dem. Men psykofarmaka virker ved at ændre aktiviteten af flere signalstoffer i hjernen, så overførsel af nervesimpulser i hjernen hæmmes. Midlet har således en beroligende og antipsykotisk virkning, uden at virke helbredende. Så er der også, der kan godt være natriumfluorid i psykofarmaka, Prozac og andre antidepressive eller psykofarmaka. Natriumfluorid, det er et afgangsprodukt fra aluminiumsindustrien, der bruges til rottegift. Det findes også i psykofarmaka. Dette svækker menneskers bevidsthed, og Hitler brugte det til folket, dengang han levede til at fordømme og forgifte folket. Så det. Det eneste er rigtigt for psykiaterne, det er, at du bliver så medicineret som overhovedet muligt, så de kan tjene deres penge, kontrollere, dæmpe dig, så du ikke laver problemer. Hvis du er anderledes sensitiv, så kan du også undertrykkes via medicinering. Der er mange, der bliver til en zombie, der ikke kan mærke sig selv. Der er en rundt der og er helt dopet af medicin. Hvordan kan det være en hjælp? Er det ikke mere tortur? Mange får alt for store diagnoser og bliver overmedicineret i psykiatrien. Hvorfor prøver et alle menneske med psykofarmaka? Det er rigtig farligt, og i alt for store doser. Kan du se problemet her, at folk bliver somatiseret og får ændret sig, når det bliver indlagt i psykiatrien? Og de har været derinde. Vi er og kommer endnu mere ind i en somatiseret medicineringsverden, hvor alt for mange børn og unge er på farlige stoffer og psykofarmaka. Det må stoppes. Depression er en folkesygdom. Alt for mange får den fiktive diagnose depression i forskellige grader. Skizofreni kan gives, hvis du eventuelt hører stemmer. Det er for mig helt naturligt at høre stemmer. Det kan være en åndelig kontakt, du har. Vi er spirituelle væsener, og vi har alle vores psykiske lemmer, chakra, der sørger for, at vi beholder vores indre balance og vores fysiske balance. Hvis vores tredje øje, for eksempel, er ubalance, så kan det være, at du har svært ved at skelne, hvad der er virkeligt og hvad der kommer fra underverdenen. Så det vil sige, dine egne naturlige ting og det, der er på det jordiske. Men psykiateren behandler kun mennesket, som om at man kun er en krop og et nervesystem. Man har ingen følelser, fordi mennesket skal jo kontrolleres som et dyr. Til uendelig lydighed som et dyr. Det er det, de gør. De fratager din frihed, hvis du er tvangsindlagt, eller hvis du er på den lukkede psykiatriske afdeling. Psykiaterne elsker at finde på at skrive løgne om dig og fastholde dig i systemet, og muligvis at beholde dig længere som deres slave. Psykiater er magtliderlige. De elsker at se dig lyde. Mange af dem gør, og meget få af psykiaterne har det hjerte, desværre. Vi kan alle få en spirituel vækkelse. Dette sker, hvis vi kommer ud fra personlige kriser,
i form af et dødsfald, kærestesorger, barndomstraumer, eller det kan være, at du tænker over, hvad meningen med livet er, som er virkelig helt naturligt. Men psykiaterne vil her kalde det magisk tænkning, hvis du har kontakt med en afdød, eller hvis du ser under eller andet, som du så fortæller til dem. Der er rigtig mange sensitive børn, der har det såkaldte fantasivandet. Men her der vil jeg mere kalde det afdøde sjæle. Det kan være familiemedlem, der passer på barnet, eller en, der er til for at guide og hjælpe barnet med opgaven på jorden. Børn har intet filter. De ser sandheden. Det er også derfor mange børn siger det, de ser. Men hvis de føler sig misforstået og afvist af deres forældre ved at fortælle disse ting, deres forældre fx ikke ser, så kan det være, de får at vide, at det er noget fis, som barnet siger. Der er intet, siger de, at der er intet. Så lukker børnene af på deres naturlige spirituelle syn og evner. Så kan det være, at de dukker op igen i voksenårene, og man begynder at se i fremtiden, mærke andres følelser eller andet. Vær med det. Det er naturligt, ældste, og udvikle dig som den skønne sjæl, du er. Det er okay at være anderledes. Det skal ikke gøres til en psykisk sygdom, som psykiatrien gør. Mange børn får diagnosen ADHD. Og det er for det meste, hvis det er, at de ikke kan koncentrere sig eller har for meget energi. Hvornår og hvordan kan man have for meget energi? Det er en god ting. Det er fuldstændig naturligt. Men pas på med Ritalin. Det er hårde stoffer. Og det er farligt. Prøv at søge på YouTube omkring Ritalin. Der er rigtig mange børn, der får det. En anden god ting, hvis det er, at du har et dårligt psykisk, eller svært psykisk, har nogle udfordringer, så det er en god ting at meditere, for at balancere din indre chakra, din psykiske chakra, så du kommer i balance igen. Så du ikke er for flyvende, altså ikke har ordentlig kontakt til jorden, jordforbindelse. Der er mange, der føler sig svævende, som om de ikke er til stede, for meget op i hovedet og for meget op i tankerne. Dette er på grund af, at du ikke har jordforbindelse. Og det er vigtigt, at man holder man i balance med sig selv og med jorden. Det er det her, vi er. Motion er også godt til at bibeholde en god jordforbindelse. Meditation giver ro, indre ro, mindsker stress, gør dig afslappet og mange andre gode ting. Få fat i nogle gode vitaminer, uden sødestoffer, så naturligt som muligt, eller begynd at sætte dig ind i, hvilke slags urter, der gør hvad. Brug naturen til healing af dig selv, hvis du har det psykisk svært, eller hvis du har en masse udfordringer. Det kan være, at du har spirituelle evner. Kontakt med dine spirituelle guider, eller din skytsengel. Det kan være, at du er sensitiv, og du har havnet i psykiatrien. Nogle siger, at medicinen hjælper dem, men dette er meget få. Mange tror, at de får det bedre, fordi de er blevet medicineret, og deres følelser bliver undertrykt, så de ikke kan mærke sig selv. Dette er slet ikke godt, da ens følelser bliver lagt væk, og det er altså menneskeligt at føle, tænke, mærke energi og følelser osv. Men i følelsepsykiatrien, så er der intet, der er energi. Det hele det var fysisk. Så der er ikke noget energi, ifølge dem. Kan du se, det langt ude. Det er umenneskeligt. Mange psykiater, der de er sådan, at de sætter folk bag lyset. Altså. Men til sidst her, efter den her lange snak, så er en besked til jer, alle mine kære medmennesker. Jeg har aldrig tillid til psykiatrien. Tag eventuelt til en alternativ behandler, til healing eller klarvoyance, eller begynd at meditere, for at få det godt igen. Jeg har kærlighed til jer alle, og husk at dele den her video, og vise det til dem, som der eventuelt, som du kender, der er i psykiatrien, eller der måske har overvejet at gå ind i psykiatrien. Lad os stoppe psykiatrien og stoppe deres fucked up medicineringer. Og lad os være mennesker. Mere info i hverdagen, der har jeg min Facebook gruppe. Den hedder psykiatri-eksisterer psykisk sygdom egentlig? Spørgsmålstegn. Jeg kan kontaktes på min gruppe der. Så gå ind og kig der. Og hvis der er du brug for at komme ud med din egen historie, så kan vi være sagtens finde ud af det.
Vi skal have fokus på så meget som muligt med det her, så vi kan stoppe psykiatrien. Stoppe deres medicineringer. Men det var, hvad jeg havde for i dag. Ja. Okay. Vi ses.